Hej, jeg hedder Thomas og arbejder i Lystfiskerne i Holbæk, som er vores fysiske butik, der har ligget her på Hovedgaden i Holbæk igennem 23 år. Der har vi tilknyttet webshoppen Pro Outdoor til. Jeg vil prøve at fortælle jer lidt omkring, hvordan I vedligeholder jeres Soralstøvler bedst muligt. Hvis vi starter med understøvlen, som de fleste Soralmodeller har, er lavet i gummi, det man kalder pack boots. Så er den lavet i naturgummi, blandt andet sammen med nogle andre ting for at hærde den op. Naturgummi er et naturprodukt, som kommer fra gummitræet. Det har Soral valgt at bruge på deres støvler, i modsætning til mange andre typer støvler, der ligner dem her. For når det bliver frostvejr, så forbliver de bløde, når der er naturgummi, eller en stor del naturgummi. I modsætning til, hvis det var PVC, som på mange andre modeller, jamen de bliver stive, som er brændt i frostvejr. Og koldt. PVC eller naturgummi er ydermere 30% lettere end PVC, så det gør også støvlen bliver en lille smule lettere i forhold til, hvis man havde brugt PVC. Når man skal vedligeholde sit naturgummi, hvilket det er vigtigt at gøre for at undgå det krakelere. Naturgummi som sagt er et naturprodukt, og det har nogle indeholder nogle eteriske olier, som stille og roligt fordamper. Og hvis man ikke sørger for at få tilført noget ny olie, naturgummiolie, og lade det få lov til at sidde lidt og suge lidt ind, jamen så krakelerer ens naturgummi på sigt. Så det man gør, det er at man tager sin støvle med gummiunderdelen her fra Soral, og så sprayer man simpelthen naturgummisprayen hele vejen rundt på støvlen, og så lader man det stå i 5-10 minutter, stille og roligt og trække ind i gummiet, og så tør man det overskydende spray af med en klud. Det gør også, at ens naturgummi underfod vil se helt ny og blank og lækker ud igen, som da man købte den. Det forklarer også, hvorfor nogle gange, når man får sine Soralstøvler, det godt kan have sådan en lille hvid film ovenpå. Det er simpelthen lige lidt ekstra naturgummispray, der sidder på ydersiden der. Når vi kommer til overskaftet af støvlen, som i mange af Sorals modeller er lavet i læder, så er der generelt tre forskellige kvaliteter af læder. Og hvis vi hurtigt lige skal forklare de tre forskellige kvaliteter, så er der først, man kan sige, den sådan billigste kvalitet læder, det er det, man kalder ruskind. Det kommer af, at når man har et stykke læder, så typisk så er det ret tykt. Det spalter man, så det ikke bliver så tykt og klodset og stift. Så spalter man det simpelthen, så man får to stykker skind. Det stykke skind ind mod kødet, det er det, man kalder ruskind. Det stykke skind, hvor man barberer hårene af, det er læder, yderlæderet. Som man enten kan slibe, så det bliver til nubuk ganske let, så bliver det sådan en ensartet nubuk med sådan lidt ganske let lug, sådan lidt fløjlsagtig overside. Eller også kan man bare lade det være, som det er, og så får man sådan lidt full grain læder, sådan lidt med lidt rustik look. Hvis vi tager ruskind og nubuk støvlen kvaliteten, så anbefaler vi den, der hedder Nikevax, nubuk og ruskind, som man simpelthen påfører ved at svampe det på. De fleste Soralstøvler er jo vandtætte, så det her er egentlig for at skabe en vandafvisende overside, sådan ens støvle ikke bliver eller ens læder ikke suger vand, så det simpelthen bare perler af. Man kan selvfølgelig læse under hver støvle, hvad for nogen der er 100% vandtætte, men det er simpelthen for at skabe en vandafvisende overflade på læderet. Hvis vi kommer til det her full grain læder, eller den gode læderkvalitet, så kan man bruge noget læderfedt, gerne med masser af bivoks i, det er det vi anbefaler. Og så tager man simpelthen og påfører lidt enten med en klud eller med en finger, og så simpelthen kommer godt ind i alle syninger osv. osv. Igen, den her model, Kate Dugate for eksempel, den er for eksempel vandtæt, så der har det ikke noget med vandtætheden at gøre, det har noget at gøre med vandskyheden at gøre, og noget at gøre med at vedligeholde læder, så ikke det bliver tørt og stift. Og lige sådan for at undgå om vinteren, som jo er de der vinterstøvler, undgå saltskjolder på læderet. Du er selvfølgelig velkommen til at komme ind i vores fysiske butik på Hovedgaden i Holbæk og få yderligere vejledning til vedligeholdelse af dine Soralstøvler. Du kan også ringe til os, hvis du er yderligere i tvivl. Så håber, at det var hjælp til at vedligeholde dine vinterstøvler, så de holder lidt længere end normalt.